Hvis vi nu bevæger os ud i det åbne land, og du snakker om, at det er godt at kende naboer og sådan noget. Ja. I det åbne land, der bliver jo færre og færre, der ejer mere og mere jord. Ja. Og på nogle af de så nedlagte landbrug, der bor ukrainer og letter, og som vi aldrig kommer til at møde. Ja, jeg har ikke mødt så mange af dem. Men det er jo rigtigt, at der bliver nok længere mellem naboerne. Og i det hele taget bliver der jo tyndet ud i befolkningen. Jeg synes da, at der var en værdi i, dengang man havde 70.000 landbrug. Det gav der et miljø ude på landet, og det gav der nogle helt andre livsvilkår, end dem man har i dag. Jeg tror bare, vi er nødt til at erkende, at det er sådan. Hvorfor? Jamen blandt andet fordi, at jeg tror ikke på, at vi kan brødføde den her verden med en stadig stigende befolkning, hvis ikke vi har et effektivt landbrug. Men var det så ikke bedre at give folk nogle p-piller, han har sagt? Jo, men det kan man jo godt prøve. Prøv at overtale paven først til at acceptere, at hans disciple, de bruger prævention, ikke? I Kina har de kunne finde ud af, at det ikke nødvendigvis er en lykke at få flere og flere mennesker. Altså, den er jo i hvert fald hård, den de kører i Kina, hvor de kun må have et barn. Det er så heller ikke alle steder, de er i stand til at praktisere det. Og jeg ved ikke helt, hvad de gør for i nogle provinser, der kører det jo lige så meget, som det altid har gjort, med masser af børn i familierne. Og i de byområder, hvor kineserne kun har et barn, der den børneopdragelse, der følger det, den er heller ikke altid hensigtsmæssig med det. Men at opfordre simpelthen til flere og flere mennesker, og hver land får flere og flere hver år, og der skal mere og mere mad til. Altså, hvor skal de komme fra? Altså, jeg tror på, at med den teknologiske udvikling, og når man får det ind i samfundet, når man får velfærdsdelen ind i samfundet, hvor man ikke behøver at producere en frygtelig masse børn, fordi man skal have nogen til at brødføde sig, når man bliver gammel, men ved, at der er et samfund til at håndtere den slags ting, så tror jeg, det vil give sig selv. Så tror jeg, der vil blive plads til nogle andre værdier, også end bare at producere børn. Så jeg tror, at det handler om udvikling. På global plan, der tror jeg, det handler om økonomisk udvikling. Og jeg tror, det vil give sig selv, men der vil nok gå nogle år, inden befolkningsvæksten vil bremse op. Men det tror jeg vil ske. Jeg er optimist. Men de argumenter, man så hører, når det drejer sig om landbruget, for eksempel, at så skal de have kød i Kina, og de skal have korn her og der. Det går ud over dyrene. De står under usle, synes jeg, trange forhold, spændt fast i bokse og båse, og køerne, de skal yde. Hvordan har I det med det? Altså, jeg var jo så heldig at være ude og besøge et landbrug for ikke så længe siden. Der ligger lige her uden for Horne. Og jeg må sige, at det er jo i hvert fald et billede af landbruget i den anden ende af spektret, fordi der gik nogle meget, det ved jeg jo ikke, jeg kan jo ikke snakke direkte med dem, de så meget tilfredse og skikkelige ud, de kører, der gik rundt der. De går selv ind i boksen til malkning, når de synes, de er parat til det. Og de har klømaskiner, og de har læggeunderlag, og der bliver altså gjort meget for deres velfærd. Og det tror jeg egentlig er ønskelandbrug for rigtig mange landmænd. Det er jo ikke altid, der er økonomi i det. Og specielt i tider som de her, kan det være svært. Eller der er økonomi i det på lang sigt, men du skal jo have muligheden for at investere. Og hvis bankerne lukker ned, så bliver der i hvert fald en bremse på det i en periode. Men inden for det malkekvæg-landbrug, jeg så der må jeg sige, de havde det altså godt. Kom de ud i solen? Nej, det gjorde de faktisk ikke til dagligt. Men vi skal jo også passe på, at vi ikke bliver for rørstrømske. Og selv, vi kan jo, altså det er jo svært at drive folk ud af deres huse, når det er mennesker, vi taler om, ikke? Og jeg er ikke sikker på, at køerne de nødvendigvis bliver meget glade af at gå rundt udenfor. Men de kommer så på græs en gang imellem, fordi jeg tror, nu håber jeg, han må undskyldt i hvert fald,
at jeg ikke ved så meget om landbrug. Men jeg mener, han sagde, at de hver 9. måned, 6. eller 9. måned, skulle de være drægtige for at kunne holde produktionen af mælk. Og der kommer de jo på græs i hvert fald i den periode. Synes Venstre, at der skal flere restriktioner til inden for landbruget, så dyrene kan få det bedre, end de har det, selvom der selvfølgelig er nogen, der har det godt? Jamen, der skal være jo en lovgivning, der sikrer os, at vi, når jeg køber en flæskeside i supermarkedet, så skal jeg vide, at den gris, som har lagt side til, at den har levet et fornuftigt liv. Altså, jeg synes ikke, det er mig som forbruger, der skal gå rundt og vurdere, om det her nu er, om det er bedre at være landgris, eller økologisk gris, eller burhøns, eller hvad det nu kan være. Jeg synes, at jeg skal vide, at der er altså nogle mennesker, som ved mere om landbrug, end jeg gør, og om dyrevelfærd, som har sikret, at de dyr, som vi spiser produkterne fra, eller når vi spiser dyrene, at de har haft det godt. Simpelthen. Og det tror jeg egentlig er en generel holdning. Men jeg tror, der kommer mange ting ind i det, og jeg har fornemmelsen af, at der kommer mange følelser ind i det, når man snakker dyrevelfærd. Er det ikke i orden? Jo, det er det da. Men det kommer an på, hvor man lægger følelserne ind hen. Jeg kan huske, at jeg skrev en gang en dansk stil, hvor at man bragte emnet op, og jeg kom sådan til at tænke på, jeg fik ikke nogen særlig god karakter i den stil, men det er så en anden ting. Jeg kom til at tænke på, da jeg sad og skrev den, det er mange år siden, at jamen, dengang var det meget op om, at der var mange dyreracer, der blev udryddet. Og det er jo en ting at sørge for, at de ikke bliver udryddet. Men jeg kunne ikke lade være med at tænke på, den and, som bliver skudt, den er måske ligeglad med, om den er en australsk krikkeand af en meget sjælden race, eller om den bare er en ganske almindelig dansk gråand, ikke? Man skal passe på, at man ikke lægger for meget passe på, at man ikke lægger for meget indlevelse, menneskelig indlevelse i dyrevelfærd. Altså, det er anderledes. Jeg kunne ikke tænke mig at være en gris, uanset om den skulle stå i en stald eller gå rundt og rode ude i mudderet. Og hvor den har det bedst eller ikke har det bedst, det synes jeg altså også er meget svært at vurdere. Jeg har været i grisestalde, hvor jeg tænkte, ja, altså det er jo i hvert fald ikke Morten Korch det her. Men hvor jeg ikke synes, jeg kunne vurdere, om den gris, der stod og bed mig i mit bukseben, om den var en glad gris eller ej. Det synes jeg er meget svært. Altså der har landmanden jo den indgangsvinkel, han siger, jamen hvis mine dyr, de ikke bliver syge, hvis de har det godt, altså hvis de ikke bliver syge, og de tager det på, som de skal tage på og sådan noget, så er de nok tilfredse. Og nogen har så den holdning, at hvis ikke de kan se den blå himmel, så er de nok ikke tilfredse. Og det er nok lidt svært at få de ender til at nås helt jo.